Og så her på Krammermarkedet 2017, der træffer jeg nu to personer, som er på vej hjem. Hvad hedder du? Jeg hedder Ditte. Tove. Og Tove. Og jeg kan se, at I bærer rundt på et lille bord. Ja, det gør vi. Et entrejerbord, som vi har købt lidt, fordi at, det er min mor, som har manglet et bord til simpelthen lige at stille en kaffekop fra sig ved siden af en lænestol. Og det så fik vi så ned i en lille 100-kroneslæs. Ja. Er du glad for det? Rigtig glad. Jeg mangler vidt sådan lidt. Nu sidder vi i kaffebordet, så vi sidder og rækker over for at nå sofabordet. Det er for bøvlet, så. Så skal vi hilse på kræmmerchef Preben Hengeberg fra Lions Club. Han var i sin tid med til at starte markedet op. Og hvor mange kræmmere er der på pladsen i år, spurgte jeg indledningsvis. Der er godt 204 styk. Er det sådan, hvad kan man sige, at det der ligesom plejer at være? Nej, vi kunne godt have været 225. Men på grund af, at vi var tvunget til at flytte, og mange havde bestilt til Kristi Himmelfartsdagene, og da vi så vendte tilbage, så blev det simpelthen sådan, at de har meldt afbud, fordi der er to andre krammermarkeder, det kolliderer med. Krammermarkedet her i Aarhus er jo en tradition. Har I været med mange gange? Jeg tror, jeg har været her næsten hvert år, i lige så mange år, jeg næsten kan huske. Så ja, rigtig mange gange. Ja. Og måske i starten med dine forældre? Nej, egentlig ikke. Det er nok faktisk mig, der har startet og trukket dem jeg med. Jeg kunne være der to gange, ja. Så det er ikke så tit. Ja. Jeg hedder Solvej K. Hansen og er fra Lions Club Aarhus Regina. Og med på cyklen har jeg Ruth Bruun Hansen, som også er med i Lions Aarhus Regina. Og vi er med i Aarhus Krammermarked for 28. år. Og det er så her, vi har fået ideen til, at vi skulle give noget synligt i år fra krammermarkedet. Og så fik jeg ideen om det her, og klubberne var med på, at vi skulle fra krammermarkedet give 5 af de her taxacykler. Så det har vi så købt nede hos Rask Cykler nede i Nørregade, og de er blevet leveret i dag til 5 institutioner. Er det en god chance sådan at gå rundt på krammermarkedet her? Det er jo super hyggeligt at være med til at sprede god stemning, ikke, og hjælpe folk, hvis der nu skulle være noget. Ikke? Folk kommer gerne over og snakker med os lige og spørger, hvordan det er ledet, så spørger om vej og sådan lidt af hvert, ikke? Og så kan man jo bidrage lidt der. Hvor mange er I alt fra Dansk Folkehjælp? Jamen, vi er cirka 8-10 stykker her vagt. Ja. Så skifter vi til aftentid, der kommer natholdet. Jamen, jeg er ganske ny, så jeg tror, det er min fjerde vagt. Vi skal jo selvfølgelig også ind på, at Lions Club fejrer 100 års fødselsdag i år. Ja. Og det har I jo også markeret. Meget endda. Vi havde en rigtig flot, lad os kalde det charity event, som vi kaldte det, med en aften, hvor vi donerede 550.000 kroner, fordelt over forskellige formål, men det var julemærkehjemmet, og det var Hendes Kongelige Højhed, Kronprinsesse Mary, der fik 250.000 til, altså, mod mobning. Og så har institutionerne her i år fået 5 af de her cykeltaxaer, rickshaws, som vi kalder dem. Så de frivillige, de kan køre rundt med de ældre, når de gerne vil ud og have lidt frisk luft. Hospitalsklovene fik 25.000. Og internetavisen Smil fik 25.000 kroner. Jeg synes, vi har haft et par, tre gode dage heroppe, eller fire er det jo så, vi startede ud torsdag aften heroppe, som har været gode. Vi har hygget os, og vi har fået solgt nogle varer, så det er jo alt sammen perfekt jo. Og du er her med din kæreste, som står der i baggrunden? Ja, han er så med for at hjælpe mig lidt, fordi vi har jo også et produkt, andet produkt med hernede. Og der er han så med til at hjælpe mig lidt. Man kan jo ikke nå to ting på en gang, så man må tage en ting ad gangen. Og så bytter vi sådan lidt frem og tilbage, alt efter hvor godt det går for den ene eller den anden. Hvor meget kommer I egentlig omkring? Vi kommer en del omkring. Vi er både på Korsgruemarkedet, vi er på Vorebasse, vi er, ja, Aalborg. Vi kommer meget omkring. Hvor længe har I sådan taget afsted på markedet? Det har vi gjort siden 88. Det er trods alt mange år. Det er mange år, ja. Og det, vi er meget kendt på, det er jo hakkeren her, som vi selv har produceret jo, ikke? Og det var jo også nogle flotte musiknavne, som I havde besøg af. Ja, det var det. Altså Stig Rossen, Søsfinger og Shubidua. Eller Shubi og Not Shubi. Men det var jo de gamle Shubidua-folk, der var der. Og kunne du godt trække folk til? Ja, det skal jeg love for. Nu var den første del af arrangementet, det var et lukket arrangement. Og vi lukkede først op for alt det almindelige publikum kl. 19.30. Og der kom mange, det gjorde der virkelig. Så vender vi tilbage til Marianne fra Søndersø. Hun vil nu demonstrere sin løghakker.
Jeg tager jo faktisk og finder et løg her, som jeg starter med. Så skræller jeg bare lige det yderste lag her af, som man ellers ville gøre. Nemt og hurtigt. Så deler jeg lige løget et par gange her. Sådan. Så tager jeg min hakker her, en lille hakker, som man har her. Så putter jeg min løg derned i. Så tager jeg låget og sætter på. Og så rykker jeg i snoren her. Og inden ret længe, så havde man løgene til frikadellerne lavet, eller det kunne være til den hotdog, man lige vil have, eller man skal have lavet en gang hvidløgssmør, eller hvad det kan være. Som jeg sagde før i starten, den hakker alt undtagen sten og gamle knaller der, men ellers så tager den alt. Jeg har købt rigtig, rigtig mange bøger herude. Det er nok der, jeg synes, der er rigtig meget at hente, hvis man er rigtig heldig. Og det har heller ikke været nogen undtagelse i år, der har jeg også slæbt lidt med mig hjem. Vi har været med herude flere gange, og det er jo en dejlig begivenhed herude. Og vi har været heldige med vejret i år, så det har været ganske udmærket. Ja. Hvordan har interessen ellers været? Ja, den har været dejlig stor, så det har været rigtig, rigtig godt herude. Ja. Og jeg kan jo se, at du har sådan et meget bredt sortiment også, men du har alligevel også en del kongeligt porcelæn. Ja, der er både kongelige og Bengen Grøndal og Dan Lettensen figurer med herude, så det er, og der er solgt rigtig mange af dem. Ja. Hvordan ligger det ellers med interessen for kongeligt porcelæn? Porcelænsfigurer, den er stærkt stigende. Jeg sælger rigtig mange figurer, så det er en rigtig god ting. Hvad er det bedste ved at være kræmmer? Det er det sjove at snakke med folk og så videre, ikke? Have det lidt sjovt med folk. Der er sådan en anden stemning, end som der er til daglig i forretningen. Jeg kan også være ganske lystig i forretningen, det er ikke det, men herude det er sådan lidt, det er lidt mere sjovt på en anden måde. Ja.